Hej, mit navn er Tanja Ståhl Wiener. Mit mål med min virksomhed Fokus Livet er at give dig et gladere og bedre liv. Og forhåbentlig skabe en mere optimistisk verden. Det gør jeg gennem min positiv psykologisk coaching, min styrkebaserede udviklingsforløb, temadag, foredrag og kurser. Men lad mig lige fortælle dig lidt om min positiv psykologisk coaching og mit styrkearbejde. Forskningen viser, at jo mere glad og positiv du er, des mere energi har du i hverdagen. Du får mere selvværd, du bliver mere kreativ, og du bliver mere motiveret, både på dit arbejde og i dit fritidsliv. Glæde er lidt ligesom en muskel, der skal trænes for at holde stærk og smidig. Og gennem min positiv psykologiske coaching kan jeg med simple redskaber lære dig, hvordan du bliver gladere og trives bedre i din hverdag, allerede fra i morgen. Vælger du derimod et styrkebaseret udviklingsforløb, arbejder vi intensivt med dine personlige styrker og hvordan du bliver den bedste version af dig selv og får succes med det, du laver. Besøg mig allerede nu på fokusilivet.dk og se, hvad jeg kan gøre for dig. Fortsat god dag.